Hvor tikker tiden går, hvad venter du på? Lad den ikke gå i stå. Hvis vi tager chancen, og hvis vi formår at følge sad, vil det jo gå. Flyver gennem tid og sted, passer på jeg falder ned, ender på et fremmed sted. Alt jeg vil er kun at finde ro og skabe fred. Gennem tid og sted, minderne de tager mig med, prøver på at finde fred i tidsrejsen. Dronningen i England er den bedste dronning, der nogensinde har været. Jeg elsker min til For at træerne står, der eksisterer. Bla bla bla. Bønder på selvom tog, det er alle de bedste, blade der hvor jeg stammer fra. forgår. Tiden lægger alle sår, det mærker du når. Træet er grønt igen til næste år. Flyver gennem tid og sted. Julens skæbne, afsnit 1. Julehadere. Bjelleklang, og blæser syr. Smukke dyr. Hey, bjelleklang, bjelleklang, bjelleklang. Julemanden! Sigma! Lyse kugle, nu kan du ikke lide jul. Hvad er det for noget? Ja, det er godt det der. Jeg hader jul. Jeg hader jul. Gør jeg også, man. Det er bare det at sætte alt det her julepynt op. Hvad må der ske næste gang? Se med i næste afsnit.